så er der hernede en lidt. Hvis man klipper på midten, så kan vi komme videre med tricket, fordi at så har vi nogle to greb, der er lige langt, vi skal bruge. Nu har flere ender. Jeg er klar. Ja, men helt slet, og så 2 ekstra ender. Ude af skolen. Hvad var det, du sagde? Det var Irene. Det er Irene, der er skolelærer. Ja, værsgo. Ej, 2 greb, der er sammenhængende. Matematik? Nej. Hvorfor er det ikke helt andet? Ja, det er fordi, jeg har målt forkert. det er noget råd. Men Lisette, hvad? Hvis jeg kan jeg ikke bede om, at vi hjælper, fordi nu er vi over nogenlunde sammenlægge det her op. Så hvis jeg lige kan bede om lige at... Ja, så de skal helst lige være lige langt. Ja. Det er rigtig fint. Så har vi de 2 greb, der er sammenlægget, så kan vi komme videre. Må du gøre det helt? Det er sjovt. Vi må det lige igen. Hvad laver du, Lise? Det er svært at forklare. Ja, den skal jo helst lige langt, så det. Så kan